Nikolaj Laursen, hvis du ikke var min egen bror, så burde jeg jo træde dig ihjel. Ja, ja. Værsgo. Hvad du tæller efter? De penge tager jeg ikke imod. Du ved godt, jeg ikke har kendt andre end dig. Kan du så holde op? Din sjove. Du må holde meget af ham. Ja. Lars, nu fortæl du om det her. Hvor galt er det? Det er så galt, som det kan være. Så kunne vi måske tvinge ham til at sælge skåren. Han er stedig som et æsel. Ja, ja, men Inge er hans hjertebarn. Og hvis Jesper giftede sig med Inge, så blev gården jo i familien. Hvad kunne du gøre, Anne? Hvad kan du gøre her? Jeg kan beholde hatten på dine øjer. Hæng den nu fra dig. Jamen, hvor? Der! Så skal du også have et kys. Åh, oh, min mad! Åh! Oh. Hey. God aften, piger. Tak. God aften, Marsen. Ja, der er du endelig, hva'? Ja. Hvad med lidt varm mad? Ikke hos mig. Jeg er kold jomfru, kan du vel se? Det må jeg sige. Er det en advarsel? Nej, en oplysning. Så! Jeg har ikke noget at skjule. Hvorfor gør du så? Fordi du altid bliver så hissig, hver gang noget drejer sig om Martin. Han ringede efter mig. Det var vigtigt, sagde han. Og du har kun grund til at være ham taknemmelig. Nej, hør nu. Tuder du nu igen? Ja, nu må du spille mig til at tage dig sammen. Du er jo ikke den eneste pige her i landet, der skal have en lille. Vel? Nej. Det er som os. Hvorfor fregner der ingen musik? Eller så må de grabber væk. Ja, de kan jo også bruges til noget andet.